Og så folkens, så velkommen til. Som I kan se, så er jeg inde på Guldtuben hjemmesiden, og vi skal til at stemme på vores favoritter. Men sidste år, der lavede jeg sådan en forudsigelsesvideo, hvor jeg prøvede at forudsige, hvem der vandt. Og det vil jeg prøve at se, om jeg kan gøre igen i år. Sidste år gik det sådan ok, så lad os prøve at se, om ikke vi lige kan tage den et skridt op. Så det, jeg gør, det er, at jeg prøver at gætte, hvem der vinder. Og så giver jeg min stemme også. Og det er ikke nødvendigvis den samme. Men lad os lige prøve. Årets video. Frederik Trusle her, jeg har aldrig set ham, aner hvem han er. Phil Aarhusen, diss track, Johnny. En OK sang. Jeg ved ikke, om det er årets video. Rasmus i Afrika har jeg faktisk ikke set. Mit look featuring Max Factor, Astrid Olsen, har jeg heller ikke set. Eksotiske frugter 2 af Stupid Ågaards. Jeg har jo set en af hans eksotiske frugter videoer, og den var fucking sjov. Jeg kunne godt forestille mig, at Rasmus han tager den. Men ud af dem her, der har jeg jo ikke rigtig set nogen, så jeg har set den her, så jeg må stemme på den, I guess. Så det er også et godt budskab. Årets bedste på YouTube. Går til den videoskaber, som har været en stjerne på YouTube i år, f.eks. ved at levere videoer i høj kvalitet, have unik interaktion med seerne, være nytænkende og eller skabe underholdningsværdi ud over det sædvanlige. Og ja, det er utroligt, at der ikke står Brian from Denmark alle fem steder her, men det gør der ikke. Og det er vel også fair nok. Hvem tror jeg vinder? Jeg tror Alexander, han vinder den. Fordi han er eddermame eksploderet i år. Og jeg vil faktisk en dag gå så vidt som til at stemme på Alexander også. Jeg synes, Julie Sofia, hun virker til at være en rigtig sød pige. Og Astrid Olsen er også cool nok. Og Rasmus virker også som en rar nok fyr. Så der, altså, du ved, ja, yeah, det er sådan lidt, den kan gå ved, hvad for en vej det måtte være. Årets bedste på Facebook. Går til den videoskaber, som har været en stjerne på Facebook i år. For eksempel ved at lave videoer af høj kvalitet, havde bla bla bla. Spørg Kasper, kender du det? Hoffe TV, Johnny Gade, Mark Lefebvre. Altså jeg vil sige, den som jeg har været mest glad for at følge på Facebook igennem alle år, har været Hoffe. Især med hans Captain Colet. Det synes jeg var fucking sjovt. En skam, han ikke laver det mere, det håber jeg, at du kommer lidt tilbage. Og så Jyden på tur og sådan noget, det har jeg også synes var voldsomt sjovt. Johnny han ligger jo, så vidt jeg har forstået, det kan godt være tager fejl, men så vidt jeg har forstået, så ligger Johnny bare det samme op på Facebook, som han ligger op på YouTube. Og så, ved, så tæller den ikke helt. Kasper derimod, synes jeg bare har været... Jeg giver den til Kasper. Jeg tror, at det er Johnny, der vinder den. Faktisk. Jeg tror, at Johnny vinder årets bedste på Facebook. Det kunne jeg godt forestille mig. Men jeg håber, at Kasper han vinder, fordi det er ikke Kasper, jeg stemmer på. Årets bedste på Snapchat. Ja, altså, man hører jo kraftigt med altid om ham der lakserytteren. Jeg har endnu ikke set noget, som helst, han lavede, bortset fra, da han var vært. Det var Guldtuben sidste år, han var vært på, ikke? Jeg mener om, det er ikke lige min kop te. Det er fair nok, der er mange folk, der godt kan lide det og sådan noget der, så derfor kunne han godt gå hen og vinde. Emilie og Louise og Julia har jeg ikke set snaps fra overhovedet. Alexander, han er min buddy, min gode ven. Og jeg kunne godt forestille mig, han giver den gas på Snap. Jeg har heller ikke set hans snaps. Altså, jeg bruger Snapchat til at sende stories, ikke til at se stories. Nogle gange, når jeg keder mig, så sidder jeg bare og kigger igennem. Men fordi jeg bare har addet alle folk på min Snapchat. Alle folk, der adder min Snapchat, dem adder jeg bare tilbage. Og så er det svært for mig at følge med i de her stories og så videre der. Så derfor så ser jeg ikke sådan skide meget. Jeg tror, at... Jeg tror, at lakserytteren vinder den, men jeg håber, Alexander vinder. Årets bedste på Instagram. Her der er det sådan lidt... Jeg vil gerne give den til Rasmus, fordi jeg har ikke lyst til at stemme på nogen andre. Mest fordi jeg ikke rigtig følger med på de andres Instagrams. Så jeg stemmer på Rasmus, men kunne godt forestille mig, at Uffe måske kunne tage den. Altså hvis han vælger at gøre noget ud af at reklamere for, at man kan gå ind og stemme på ham, så kunne han godt tage den. Men jeg stemmer på Rasmus. Også beauty og fashion, det har jeg ingen forstand på overhovedet. Men fordi Alexander er den eneste dreng, der er til stede, så kunne jeg godt være tilbøjelig til at stemme på ham. Mm.
Jeg tror, det er Julia Sofia, der vinder den. Men jeg giver sgu en stemme til Alexander, fordi jeg synes, det er sgu da meget sejt. En fyr i beauty and fashion. Det er sgu meget sejt, men det er også rigtig, rigtig sjovt. Årets vlogger, der håber jeg på Kasper. Fordi jeg synes virkelig, han laver en god vlog. Og han er jo startet op igen med sin daily vlog. Jeg synes, det er fantastisk. Så jeg stemmer på Kasper, men tror, at Albert han vinder den. Johan aner ikke, hvem er. Rasmus har jeg selvfølgelig set, og Fulde kender vi jo alle sammen til. Men jeg stemmer på Kasper. Tror dog, at det er Albert, der vinder den. Fordi, let's face it, Albert han har rigtig, rigtig godt fat i sit publikum. Årets humor. Morten Mønster, Johnny Gade, Frederik Trudslev igen, som jeg ikke ved, hvem er. Spørg Kasper og Alexander Husum. Jeg synes Kasper han er den sjoveste. Jeg synes Kasper han er mega sjov. Jeg synes hele ideen med Spørg Kasper er genial. Og det er også derfor at vi ligesom sådan reachede ud til hinanden i sin tid og begyndte at samarbejde og lavede hele den her ting med at så var vi brødre og sådan noget der. Det var skide sjovt. Så jeg vil gerne have Kasper han vinder. Og der, Kasper han får min stemme. Men jeg tror at det er Hussi. Jeg tror sgu det er Hussi der vinder. Og jeg skal nok lige tage en snak om det her med hvordan og hvorledes det hele det hænger sammen, i min optik i hvert fald, her til slut i videoen. Årets serie, Shape of You, er en eller anden, Hvis vi boede sammen, sæson 2 og nogle andre, Min tur til Kenya, Christine, Kasper Sky til alt, og Tør du. Altså jeg nominerede selv Kasper Sky til alt, men spørg Kasper, og prøv at høre. Jeg stemmer også på Kasper, fordi han er min buddy, han er min ven, og Kasper, jeg synes Kasper han fortjener at vinde. Og vinde, hvordan fanden var det jeg sagde det? Jeg synes Kasper han fortjener at vinde, fordi Kasper han har kraftet med, han har fandme været med på det her YouTube i så mange år, han har fandme givet den gas, og han har blødt svedt og grædt for det her, og jeg giver den sgu op for Kasper, det gør jeg sgu. Jeg tror, at det er Tør du, der vinder. Årets gamer. Robin Samse, Armin Second, Marcus HD, Madsen Gaming, Lasse Vestergaard. Jeg kender ikke Madsen Gaming, så ved ikke, hvem han er. Jeg tror, Lasse vinder den. Altså, man kan sige, hver eneste gang Armin han er med i en kategori, så er han favorit til at vinde. Fordi, let's face it, der er nogle folk, som bare stemmer, fordi det er Armin. Og det er fair, altså, det er helt fair. Men hvis vi ser bort fra det, altså Armin han vil altid have en favoritplads i ligegyldigt hvilken kategori han så er med i, så du ved. Men hvis vi ser bort fra Armin, så tror jeg at Lasse han tager den, men jeg synes at Markus han faktisk, jeg synes faktisk at han skal have den, fordi han giver den satme gas med sin stream, og han streamer i jeg ved ikke hvor mange timer, og han giver den altså gas, og der sidder han altså og gamer, og det må man sgu give den op for. Selvfølgelig synes jeg, der mangler en Brian from Denmark her på, men igen, let's face it, med det her udvalg, så vil jeg vil aldrig vinde alligevel, så det er ligegyldigt. Årets Rising Star, det er Emilie Jax, eller Jangs, Boris, Johnny Gade og Max, Max Münster, som jo så, jeg har ikke set noget, han har lavet, jeg er blevet clickbaitet ind på en enkelt af Boris' videoer, så har jeg ikke set nogen af hans siden, jeg har aldrig set Emilies videoer. Jax og Johnny kender jeg. Jeg vil faktisk give den til Johnny, men jeg tror, at det er Boris, der vinder, fordi jeg tror bare, han beder sin Instagram-following om at gå ind og stemme på ham, og så vinder han den. Altså, easy peasy. Men ja, jeg håber, Johnny. Jeg synes, Johnny han skal have den. Årets visuelle udtryk. Alle de rigtig tekniske greb og så videre der. Altså der er den eneste jeg ved som jeg personligt har super meget respekt for med hensyn til tekniske greb og til at designe sin video og så videre. Det er Flammemanden. Altså Simon, du hvis du ser den her video, så I like it. I like you very much, my friend. Han er faktisk rigtig dygtig. Altså de her, der kender Flammemanden, så gå lige ind og tjek ham ud inden I sætter jeres stemme, fordi han får min stemme i hvert fald. Men jeg tror, at Morten vinder den, fordi Morten han er rigtig populær. Rigtig, rigtig, rigtig populær. Jeg tror godt, at han kunne vinde den en eller anden på det. Årets virale hits. Filausen Distrack, Ulla, Albert Dyrlund, Eksotiske Frugter 2, Emoji, Jeg ligner en flue. Igen, aldrig set den. Det er måske en skam, jeg ikke har set den.
Men igen, jeg skal stemme ud fra, hvad jeg ligesom ved noget. Og det, ja. Jeg synes, det er vildt nok, at Albert han har to. Det er rimelig sejt. Og det kunne godt ligesom et eller andet sted allerede der antyde, at han lidt er favoritten og ligger ret lunt i svinget til at vinde. Så jeg tror, Albert han vinder. Også fordi, at hvis jeg nu siger, at jeg tror, Albert han vinder, så er jeg sådan ret godt med, fordi, let's face it, altså, der er dobbelt chance for, at han kan gå hen og vinde. Så jeg tror, Albert han vinder. Men jeg vil give den til det der diss track der. Mest fordi jeg synes også, der mangler nogle diss tracks på YouTube generelt. Også collab. Jeg må aldrig sige det ord igen. Kører bil med Kasper Christian. 3 gange på hospitalet. Kysse med Tony. Videoen redigeret Morten Mønster. Der tror jeg... Jeg tror faktisk, at det er den her med Husum, der vinder. Og jeg også den, jeg vil give min stemme. Fordi den er fandme godt lavet. Det skal Nicky skulle have. Altså, det er han ret god til, det der redigering. Den er ret godt lavet. Eller den er rigtig godt lavet. Jeg synes, det er en flot video. Og jeg synes faktisk også, det var sjovt. Der er nogle folk, der synes, den er for grov, men jeg synes, den er pisse sjov. Årets sang. Emoji. Justin. Fuld denim. Og Ulla. Det er marker. Jeg kender ikke rigtig så meget her, men jeg vil da bare sige, at jeg har da selv gået de sidste halve år efterhånden og sunget emoji-sangen. Og da Ulla-sangen kom ud, der gik jeg sangen den. Albert han kan noget med at lave nogle ørehængere, så jeg vil gerne stemme på Husi-sangen her, fordi Husum han er min ven. Men Alexander, hvis du ser den her video, no disrespect, men du skal aldrig nogensinde rap, eller forsøge at rap, eller gøre noget, der skal lyde som rap nogensinde igen i dit liv, for det var fandme elendigt. Sangen er sjov. Men fuck, hvor var det dårligt rappet. så jeg vil stemme på... Jeg stemmer sgu på Ulla, fordi jeg synes, det er sjov. Den har nogle perverse undertoner. Og så tror jeg, Albert han vinder. Årets reklame. Lige over grænsen. Ditzel Orling. Jeg stemmer på Ditzel, fordi... Let's fucking face it. Jacob Ditzel is the fucking best. Og jeg tror også, det er den, der vinder. Det tror jeg helt sikkert. Og jeg er logget ind som Brian from Denmark, som man kan se der. Og det er min tanke. Og mine stemmer og mine idéer til, hvem der går hen og vinder. Og igen, som jeg sagde sidste gang, jeg lavede sådan en video her, så skal vi huske på, at det er altså en popularitetskonkurrence. Det er ikke nødvendigvis den bedste, der vinder i en kategori. Og ikke dermed, ikke for at tage noget fra nogen overhovedet, men jeg mener bare, at når vi har... jeg ved ikke, hvor mange YouTuber vi har efterhånden, men der er sæbe mange. Og alle vi folk, der laver ting på YouTube, ligger jo oftest hjerte og sjæl i vores materiale og prøver virkelig på at lave noget, der er så godt som overhovedet muligt. Og derfor så er det sådan lidt svært at sætte 5 personer ind, som man ligesom kan stemme på og sådan noget der. Så derfor bliver det en popularitetskonkurrence. Det er ikke nødvendigt. Altså det kan jo være, at der sidder en YouTuber kun med 10 subscribers og 10 viewers, som laver verdens bedste indhold. Det er meget muligt. Og et eller andet sted, så handler det om, at de folk, som har en masse hype omkring sig, har en masse popularitet omkring sig, at de kan ligesom få noget... De kan få rigtig meget ud af det, bare ved at hedde det, de hedder. Jeg kommer ikke til Guldtuben, men jeg regner med at se det på streamen. Hvad med jer? Skal I se Guldtuben i år? Hvad håber I sker? Og hvem håber I vinder? Smid en kommentar ned under den her video, og husk at smide et like, hvis vi skal lave en opfølgende video på den her, hvor vi lige reacter efter vi har fundet vinderne. Så kan vi lave en react-video på den her video, hvor jeg lige reagerer på mine forudsigelser, og hvorvidt jeg havde ret eller tog fejl. I don't know, det er en idé. Vi ses, folkens. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Brian from Denmark signing off. Peace.